mit kamera. Jo. Jeg gider ikke alt det dokumentation. Hvorfor er du bange for, at du ikke har ret? Nej, jeg er sgu ej. Jeg gider ikke de her regnskovsnogen. Sådan nogle mennesker behøver jeg ikke have boende. Jamen, vi vil hellere gerne væk herfra, men Per, du kan ikke gøre det på den måde, du gør. Nej, det er fint, Thomas. Vel? Du kan flytte, det står der frit. Der er ikke nogen, der har linker på. Hvis jeg flytter herfra, så kommer du ikke til at betale den erstatning, du skal til din kone, vel? Det ved du godt, Per. Ved jeg det? Nej, åbenbart ikke. Fordi nej, for jeg skal sgu ikke sætte mig ind i alverdens lort for at lege sådan noget. Det skal du da. Du er da nødt til at sætte dig ind i, hvad loven er, Per. Du kan ikke lave Thomas, sådan en varsel der. Jeg gider ikke hisse mig op over sådan noget her. Som jeg sagde til dig til at starte med. Sådan nogle mennesker som dig skal ikke bo i min hus. Det har du aldrig sagt til mig. Nej, det sagde jeg lige nu her. Nu sagde jeg det igen. Ja. Og det kan nemt ske, at du står og optager det her nu. Det gør jeg. Jamen, det er og flot. Jeg har gjort dig opmærksom på det, Per. Ja, det er flot. Altså, jeg er da hammernes ligeglad med, hvad der bliver optaget og ikke optaget. Jamen, jeg er jo nødt til at... Vi håber på, at vejret bliver bedre i morgen, Thomas. Kan du have en god dag? Tak.